der blev de simpelthen spillet. Så har hun altså stået i verdensklasse. Super indhælder af Barbara Arnhardt. Og så ja, de har altså stresset tyskerne til at lave et utal af, tekniske fejl. Stjålet bolden. Brasilianerne her i anden halvleg. Ja, han bliver ved med at råbe dem frem. Saubach. Han vil stadigvæk have hurtige afslutninger. Ui! Tak skal du have for en scoring. Pinheiro, stor, stor anden halvleg. Ja, det har hun altså spillet. Og fremragende skudkraft og teknik. Jeg tror, at skudarmen fortsætter direkte ind i Althaus. Ja, han ser ikke helt tilfreds ud, Rainer Osman. Selvom det står klart, at hans mandskab vinder den her kamp. Nej, første halvleg spillede de super godt håndbold. Men er altså blevet presset. I anden halvleg er gået noget i stå. Den her er vi i gang med. Det er sidste minut. Og så scorer hun den her gang. Althaus. Skal de op og have en ren kosmetisk scoring til sidst. Brasilianerne ja, får muligheden. Ja. Denise. Som også har gjort det rigtig godt her i anden halvleg. Fået gode indspil og været stensikker i afslutningerne. Og de bliver ved. Brasilien med det her ultraoffensive forsvar ja. Helt til de sidste sekunder. Her tager han så sin timeout med lille halv minut igen. Ja. Rainer Osman. Skal lige have helt styr på de sidste 30 sekunder. Ausgespielt, sodass wir kein Tor mehr kriegen. Darum geht es eigentlich jetzt. Von der Taktik. 28 Sekunden ausgespielt, macht Freiwürfe. Wenn wir die Chance haben, letzte 5 Sekunden kommt der Tor. Alles klar. Ja, det var meget simpelt, det han havde at sige til sine spillere, at de skulle holde bolden kørende, få nogle frikast, og så sende den afsted, når der var en 5 sekunders tid tilbage. Ja, det er jo for os at træne de her afslutninger, at han tager sin time-out. Men så ikke alt for godt ud, det der, der blev lavet. Ja, så er det med en lille spinkel tummelsejr til tyskerne sådan på resultattavlen. Meget, meget flot anden halvleg af Pinheiro ikke mindst. Noget op på 10 scoringer, men i hele taget det brasilianske mandskab, som viser meget, meget flot moral og kommer tilbage. Men altså tysk sejr på 32-30. Ja, men altså også i, de var rystet her til sidst, lavede rigtig mange fejl, tyskerne. De havde mulighederne faktisk undervejs i de handler, for at komme endnu nærmere Brasilien. Og der skulle ikke have været meget til i perioder, hvor tyskerne også var dygtige. Skal vi også rose dem for at lige at få slået kontra, når brasilianerne ikke lige lykkes. Ja, interessant. Kan de klappe de tyske spillere, de vinder altså. Bringer sig op på 4 point efter 2 sejre. Næste kamp her i hallen, det er jo altså Danmarks kamp mod Kongo, som du kan følge på TV2. Vi er tilbage med direkte håndbold Frankrig-Sverige. Det er kl. 13.55.